we can clearly conclude that orange juice is much more than water and sugar. It consists of vitamins and it's a bomb of minerals. So if you take it in, you have a lot of health benefits. Så synes jeg, det var positivt, at vi fik en dokumentation for, at det, at et glas juice hver dag, at det er ligesom en del af sex om dagen, og at der er en god begrundelse for det, og at det faktisk har en række positive sundhedsvirkninger. Jeg synes, det var rigtig godt, fordi vi på det her symposium fik set, at fruktose, det er ikke det eneste, man skal koncentrere sig om, når at man snakker juice. At juice er et meget komplekst produkt, som har en lang række positive ernæringsmæssige egenskaber. Jeg vidste for eksempel ikke, at hvis der står juice på kartonen, så er man sikker på, at det er 100% juice, og der ikke er tilsat sukker, og der ikke er noget andet i.